Hej biltosser, hjerteligt velkommen tilbage til mit lille rullende studie. Jeg håber I kan se, at jeg arbejder med fuld styreudslag, og jeg sidder i dag. Altså jeg kan næsten ikke forstå, hvor privilegieblind jeg må være, for det her er virkelig en af de helt store oplevelser for mig. Jeg har lånt en splinter ny Maserati MC20 Cielo. Cielo er det italienske ord for himmel, og det er den, man i andre sammenhæng vil kalde en GTS. Altså man trykker på en lille knap, og vupti, så bliver den billedskønne GTB Coupé lavet om til en Spider, og man har frit kig op til himlen der i navnet. Jeg er på alpetur med en masse vidunderlige biltosser. De ligger bag mig i et herligt moras af Porsche, Ferrari, Aston Martin og en enkelt Lamborghini, og vi kører her i hjertet af Alto Adige, altså den nordøstligste del af det italienske herreland, helt op mod den østrigske grænse. Det her bjergeområde hedder Dolomitterne, og I, der har været på ski, kender begrebet Selleronda. Det er Sellerjog, det er hele bjerget her, som man kan cykle rundt om, hvis man er lykremand, køre rundt om, hvis man er motorcykelmand, løbe på ski rundt om, hvis man er skimand, og i dag køre rundt om og en masse andre skønne veje i nogle biler, som er utrolig dejlige og skønne og sjove at køre i under de her forhold. Vejene er stejle, de er smalle, der er rigtig mange 180 grader serpentinersving, og der kommer nogle andre sportstosser der. Det var englænder, det er skønt at se, hvor mange der kommer her for at køre i bil. Jeg elsker at køre bil, det er jo ikke nogen hemmelighed, og der er masser af dejlige sammenhænge, hvor man kan have det sjovt med at køre i sin bil. Og jeg er varm fortaler for track days, og hvis I nogensinde får muligheden for at køre på en racerbane, så gør det. Altså racerbanen gør det, at der er en høj grad af sikkerhed, alle kører samme vej, der er ikke så mange ting, man kan køre ind i, og man kører de samme 8, 9, 12 kurver igen og igen, så man kan stille og roligt udvikle sine kompetencer, lege med bilens vægtfordeling, flytte lidt på sine bremsepunkter, køre gradvist hurtigere og hurtigere, mærke hvordan dækkene arbejder og skriger, og dygtiggøre sig i forståelsen af bilens dynamik og interaktionen med bilen. Track Day er et vidunderligt pædagogisk værktøj til at få bilforståelsen udviklet og til at lege og hygge sig og have det her samvær med sin bil, den her maskinelle organiske kobling mellem mennesket og maskinen. Jeg er varmt fortaler for det, men jeg er altså endnu mere varmt fortaler for det her. Når man kører i bjergene, og specielt sådan nogle stejle bjerge som de her, så kommer man i mange situationer ud for, at man får den samme dynamiske oplevelse med sin bil, som man gør på en racerbane, men ved en tredjedel af farten. I der har prøvet en track, det ved jo godt, man skal jo ofte over 100, og nogle gange også over 150 km/t, før bilen rigtig begynder at leve, og før man rigtig får den der dansende fornemmelse. Og her der har vi det altså ofte ved 50, 60, måske 70 km/t. Så I skal forestille, at man sidder der med svedige hænder og våd ryg, og man kæmper med sin bil, og man arbejder, og man tænker, chok mand, der er ild og røg og gnister og portvin og blod. Jeg tror, vi kører 270, og så kigger man ned, så kører man 74. Det er jo sikkert. Det er jo et dejligt godt sted at være som biltosser, fordi der er grænser for, hvor galt det kan gå. Jeg skal ikke snakke derned, for en gang imellem, så kigger man ned ad en skrant, hvor man tænker, mamma mia pizzeria. Hvis jeg ryger ned der, så er der ikke engang nogen, der gider at hive mig op. Så er det nemmere, at familien kommer ned sammen med præsten og laver begravelsesceremoni bare der på ganske. Så kan børnene smide blomsterne ned og råbe farvel, far, for man kommer aldrig op derfra, ikke i et stykke i hvert fald. Men så længe man bliver på det sorte, altså asfalten, og har nogenlunde styr på sin bil, så oplever jeg faktisk det her som en ret sikker måde at få den der dans, den der leg, den der interaktion med bilen. Jeg håber, alle biltosser har set den sindssygt gode film, der hedder Rush, som skildrer rivaliseringen mellem Niki Lauda og James Hunt. Og der er en skøn lille scene, som har gjort et meget stort indtryk på mig og mejslet sig i mit bilhjerte. Det er den, hvor Niki Lauda forklarer, I drive with my ass. God gave me an okay mind, but the really good ass which can feel everything in a car. Han siger, at Gud har begunstiget mig med en særlig følsom røv, og gennem sædet og lårene og fødderne og taktiliteten med rattet i bilen, der føler jeg, hvad bilen gør, og på det forhold der danser jeg med mine racerbiler. Det var det, der i hans egne ord gjorde ham til en virtuos og en sand mester i at køre bil. I drive with my ass. Jeg kan godt lide billedet, og jeg tænker altid på Niki Lauda, når jeg kører de her ture, for det handler virkelig meget om den feedback, som man får fra bilen, fra underlaget, fra dækkene, fra lyden af bremserne, af duften og lyden af bilen, feedbacken i ratstammen og i pedalerne, og i høj grad altså i sædet.
med Niki Laudas ord, i røven. Jeg kører med røven. Nu er vi lige inde igennem en lille by her. Jeg siger altid, når vi kører de her alpeture, kør forsigtigt i byerne. Kør 50 km/t. Respekter motorcyklisterne og cyklisterne og fodgængerne og alle de lokale. De oplever hernede en malstrøm af performancebiler, der kommer her hver eneste dag hele sommeren igennem for at køre. Og man kunne godt forestille sig, at nogle af dem en gang imellem bliver en lille bitte smule træt af det. Hey! Det spreder smil og glæde, når man kører en Maserati MC20 Cielo. Så en lille by med en lille stille trafikzone, det er ikke der, man skal indhente de tabte venner, eller fange et par sekunder på rekordforsøget, eller overhale, eller noget. Der kører vi altid meget hensynsfyldt og forsigtigt. Kommer man ud i det åbne, er der tit skiltet med 90 km/t, og der tænker jeg, mere behøver vi ikke. Altså jeg vil sige, uden at jeg skal skønmale det her med alpetur, for det meste dels vedkommende kører vi inden for færdselslovens begrænsninger. En gang imellem kommer man bag ved en bus, og så 3 tyskere, der alle sammen lider af overhalingsallergier. Der bliver man nødt til at være lidt fræk. Der bliver man nødt til at være lidt cheeky, det italienerne kalder furbo. Man er nødt til at blive lidt snedig, og lige se, om man kan finde en åbning og køre forbi. Det gør jeg for eksempel her. Det var da meget hensynsfuldt. Men så kommer man lige lidt længere op i rækken, og det skulle jo gerne være sådan, at når vi om lidt får et skønt flow og et zigzag-forløb, at man ikke har en eller anden blød hat foran sig, der holder farten nede. Maseratien her er jo bestykket med den nye Maserati-motor, altså den lille, ultralette, kompakte, 6-cylindrede motor, der hedder Nettuno. Den er opkaldt efter Neptun, og det er den, fordi Maserati oprindeligt kommer fra Bologna, og der står en stor statue af Neptun midt i Bologna-byen. Så udover at have opfundet Mortadellaen, har de altså også opfundet Nettuno-motoren, som er en konstruktørs drøm. Back in the day, der byggede man jo en performancebil rundt om motoren, og hvis det var en 12-cylinder eller en 8-cylinder, så udgjorde den tit en ret stor, klumpagtig del af bilens totalvægt. Men den her motor er simpelthen så let og kompakt, at man kan næsten som konstruktør lægge den, hvor man vil. Og det gør man jo med de her centermotorbiler med henblik på at få en skøn vægtfordeling på... Han jammer, vej. Der var lige lidt vejarbejde. Han sagde, at jeg skulle køre langsomt, køre til langsomt. Han sagde, kør hurtigere. Og nu kommer lidt trafik igen. Men det gør, at den her bil har en fantastisk god vægtfordeling. Bremserne er selvfølgelig, det bliver jo helt kedeligt at tale om bremser i moderne superbiler, fordi alle har stort set de samme bremser. De kommer alle sammen fra Bergamo, det er et firma, der hedder Brembo, der laver dem. Nogle gange er de branded som Audi, eller Lamborghini, eller Porsche, eller Ferrari, men det er jo næsten altid de samme komponenter. Og det er jo bare fordi, det er de bedste. Og denne her har nogle enorme carbokeramiske skiver. De er på størrelse med et cafébord til 2 spisende gæster. Der kan man sidde med sin Serrano skinkesalat og stadigvæk have plads til 2 fadøl. Og nogle kaliber, som man vil genkende fra en lastbil. Altså nogle store, super effektive bremser. En silkestrømpe på pedalen, og bilen den decelererer med så meget kontrol og så meget kraft lige på grænsen af, hvad ABS'en håndterer. Og det giver selvfølgelig tryghed i hjemmet, at man tænker, hvis jeg lige oversatser lidt, kører lidt frisk her, jeg kan til enhver tid bringe bilen til standsning på en ordentlig og sikker måde. Der er ikke nogen uro eller problemer. Bremserne er pissegode. Styrtøj. I, der har fulgt med længe, ved, jeg elsker at tale om styrtøj. En af mine kæpheste, der jeg lavede Formula ST ved at køre i alle de nye Ferrari'er, det var, at styrtøj er jo i dag ikke noget mekanisk. Altså, i min gamle Porsche fra 1986, der er styrtøjet jo mekanisk. Den måde styrtøjet kommer til udtryk på, er et resultat af bærearmene og bøsningerne og styrstængernes tykkelse og sådan noget. Det er det jo ikke her. Det her, det er jo et elektronisk servoassisteret system, og der sidder altså en designer et eller andet sted hos Maserati og tænker, hvilken oplevelse vil vi have, at kunden får, når de styrer vores bil. Og her der får man altså den her silkebløde, lette, men meget, meget præcise fornemmelse. Man mærker det i udpræget grad, når vi kører ned ad bakke her, fordi så rykker vægten frem på foraksen, og så har man optimal traction på sine forhjul, og der kan man virkelig få bilen til at gøre præcis, som man gerne vil have det. I, der kører på track days, ved jo godt, man har sådan en forestilling. Man har læst i sportspsykologien, at man, inden man overhovedet fører catcheren tilbage og rammer tennisbolden, der har man allerede visualiseret, hvor den lander nede ved linjen. Og sådan er det jo også, når man kører ind i en kurve på en racerbane. Man har jo et angrebspunkt, man har et bremspunkt, man har et apex, man sigter efter, og siger man, der vil jeg gerne have bilen hen. Men fordi det ofte foregår så hurtigt, og der er så meget inerti og momentum i bilen, så vil man ofte opleve, at den ikke helt kommer derind, hvor man havde forestillet sig. Der vil altid være, på grund af bilens dynamik, en tendens til understeer
understyring. Altså hvis jeg er på vej ind i en venstre kur, og jeg gerne vil have et hjulsæt op på køben, så får jeg det ikke altid, fordi bilen har sit eget momentum og vil hellere køre lige uden ind i kurven. Det er fysikkens regler, dem kan jeg ikke bestemme over. Men med en moderne Ferrari, eller som i det her tilfælde en moderne Maserati, der får man næsten altid belønningen, og hvis I får lejligheden, så vil I lægge mærke til det. Man kigger jo ikke der, hvor man kører på en trackday. Når jeg er på vej over mod den køb, så har jeg jo allerede øjnene op på udgangskurven af den. Men jeg får belønningen, når bilens dæk siger, hvor man lige kan mærke, der var køben. Jeg ramte køben, og det er det, den her Maserati gør. Den lægger sig præcis der, hvor jeg beder den om. Nu ruller vi igen, og vi kører op ad bakker om et øjeblik, og jeg skal nok fortælle jer lidt mere om bilen. Men det, der er hovedbudskabet her, det er, hvis I nogensinde får chancen for at køre i bjergene, så tag den. Altså, med min ydmyge mening, der er det den allerbedste platform at lege med sin bil og få en fornemmelse af, hvad den gør. Specielt når vi kører opad, vi har vægten på baghånden. Jeg slår altid alle hjælpemidlerne fra, for her kan man virkelig lade bilen danse og lege. Man kan flirte med en udskridning på bagakslen, og det hele foregår ved 60 km/t. Hvis det tager magten fra en, så kaster man bare anker på de her superbremser, og så stopper bilen. Der når næppe at ske noget. 7-9-13, Tocca Metallo, knock on wood. Kom ned og kør i Alperne, hvis I kan. Jeg har 10 shababs bag mig, om et øjeblik stopper vi op og får en kop kaffe, så står vi lidt og lyver, som Thorkild Thyrring vil sige, og snakker lidt om vores oplevelser. Og det, vi hele tiden kredser om her, det er den der følelse af at smelte sammen med sin bil og få det der flow, som er svært at finde andre steder end måske på ski, eller på dansegulvet, eller i dobbeltseng. Tak fordi I kigger med. Sørg for at komme ud og køre. Sørg for at have det sjovt med jeres bil. Det er blevet sådan lidt odiøst at sige, at man kører bil for sjov. Man skal helst køre direkte mod horisonten i den grønne omstilling og have en plan om at komme mange kilometer på det. Jeg er lidt modstander af alt det der. Jeg slår altid stop and go fra alle de her traction controls og alle de her ting, og så kører jeg i min bil for at have det sjovt. Og at kunne køre i en brand spanking new MC20 Cielo. Niki Lauda kører med røven, og jeg kører med hjertet. Det er en fantastisk dag.